Den har kostet 65.000. Den er godt nok også lækker at røre ved, da. Nej, ikke bilen. 65.000 for stereoen. 8.000 watt. 8.000? Kan den spille højt? Om den kan spille højt? Ja. Det var godt nok højt. Og der var overkøbet kun mellem 4 og 5. Hvor højt kan den da komme? Godt 7. Du er altså godt nok ret sej. Ved du godt det, Carl Erik? Skal vi ikke prøve at køre en tur? Jo, men lige spørge om jeg kunne låne 2.000 til den første. 2.000? Jamen, det er fordi en, der hedder Kai, nede fra Autokai. Han har givet mig tilbud. Jeg kan bare ikke sige nej til det.